Et flertal i Folketinget støtter en aktion mod Syrien uden om FN. Det blev resultatet af dagens møde i Udenrigspolitisk Nævn. Hvis dokumentationen for de kemiske våben er tydelig nok, så kan verden ikke bare kigge på. Og hvis en gruppe af lande i den situation vælger at handle, så er det klart, at efter at FN-sporet ikke er muligt, så tror jeg, at der er meget stor forståelse for nødvendigheden af, at man... Samtidig fortsætter FN's inspektør arbejdet i Syrien og forlader først landet på lørdag. Hele verden venter nu på at høre, hvilke beviser de finder, og det kan blive afgørende for, om og hvornår angrebet mod Syrien kommer. God aften. Danmark og et politisk flertal i Danmark er klar med politisk og moralsk støtte, hvis for eksempel USA angriber Syrien, også uden om FN. Det blev resultatet af et møde i Udenrigspolitisk Nævn, der sluttede for ganske få minutter siden. Og lad mig gå direkte til Christiansborg og til dig, udenrigsminister Villy Søvndal. I søndags mente du, at FN var det eneste relevante spor i den her sag, og nu er du sammen med et politisk flertal klar til at gå udenom FN. Hvorfor det? Men det, jeg sagde og mener, det er, at vi skulle ikke fratage ansvaret fra FN's Sikkerhedsråd. Det skal vi stadigvæk ikke. Det er dem, der har ansvaret, fordi det er så kompleks en konflikt. Det er jo derfor, det er rigtig godt, at våbeninspektørerne får lov til at afslutte deres undersøgelser, så vi ved, hvad der er op og ned. Jeg tror, at alle anerkender i dag, at der har været anvendt kemiske våben i Syrien. Det afgørende er efter min opfattelse også, at FN's Sikkerhedsråd får lov til at håndtere sagen. Men det er klart, hvis FN's Sikkerhedsråd er låst, hvis de ikke kan agere i en situation, hvor hundredvis af mennesker er dræbt, uskyldige kvinder og børn og mænd af kemiske våben, så kan verden jo ikke bare stå og kigge på. Det er ikke en situation, hvor Danmark er blevet bedt om at deltage, men det er en situation, hvor vi i sagens natur må forholde os til en alvorlig forbrydelse mod menneskeheden, nemlig det at anvende kemiske våben. Men vores venner, som vi plejer at kalde dem i Norge, de har også forholdt sig. De insisterer på, at det skal gå gennem FN, og forstår ikke, at man overhovedet kan diskutere løsninger udenom FN. Hvad er det, nordmændene ikke har forstået? Men jeg tror i virkeligheden ikke, vi er så langt fra hinanden. Det får vi jo se, hvis et angreb på Syrien starter. Jeg vil tro, at alle ansvarlige i den her verden vil sige, vi kan ikke leve med en situation, hvor man får lov til at lave det her over for fuldstændig uskyldige mennesker. Vi havde alle sammen et ønske om, og det er jo derfor, vi har fastholdt FN-sporet. Det er det, vi blev bebrejdet, vi gjorde også. Men det har vi jo gjort, fordi i den her type af konflikter er det helt afgørende, at det er FN, der påtager sig ansvaret. Men det er klart, nu har vi kigget på en konflikt i 2,5 år, med 100.000 dræbte, med 2 millioner flygtet ud af landet, med 4 millioner på flugt ind i landet, ud af en samlet befolkning på 22 millioner, og et antal dræbte og flygtende, der vil stige dramatisk i de kommende år, hvor en vinter står foran os. Når det så ovenikøbet oven i alt det her bliver et angreb af kemiske våben, så efter min opfattelse verden nødt til at handle. Men som sagt, Danmark er ikke blevet spurgt, om vi vil deltage. Villy Søvndal, det blev, hvad vi nåede her. Tak, fordi du var med os. Og lad os så vende blikket mod dagens udvikling i resten af verden, for spørgsmålet om et angreb på Syrien optager statsledere verden over. Her til aften er der heftig debat i det britiske parlament. I USA fastholder præsident Obama, at et angreb ikke er besluttet endnu, og samtidig sender Rusland, der er modstander af et angreb, nu krigsskibe til området. Igen i dag var FN's våbeninspektør ude for at efterforske det giftgasangreb, der i sidste uge dræbte flere hundrede civile i en forstad til Damaskus. Og de har nu højst 48 timer til arbejdet. The United Nations investigation team is now on the ground. They should be allowed to conclude their investigative activities. Samtidig øges den militære tilstedeværelse. Briterne sendte i dag 6 jagerfly mod landets luftbase på Cypern. Endnu en amerikansk destroyer har retning mod det østlige Middelhav. Og russerne sender et anti-ubådsfartøj og et krydserskib mod deres flåde bestående af 16 fartøjer. Order! Men briterne er ikke enige om, hvordan giftgasangrebet skal takles. Det kan ses i parlamentet her til aften. It is not about invading. It is not about regime change or even working more closely with the opposition. It is about the large-scale use of chemical weapons and our response to a war crime, nothing else. En juridisk vurdering, den britiske regering har fået udarbejdet, fastslår, at det er forsvarligt at gå i krig uden FN-mandat for at beskytte civilbefolkningen.
Alligevel lader en beslutning fra Storbritannien vente på sig, og det samme gælder for USA. We have not yet made a decision, but the international norm against the use of chemical weapons needs to be kept in place, and nobody disputes, or hardly anybody disputes, that chemical weapons were used on a large scale in Syria against civilian populations. Selvom den amerikanske regering kalder beviserne mod det syriske regime for overvældende, er der endnu ikke fremlagt dokumentation for, at Assad står bag sidste uges giftgasangreb.